Velkommen til. Let's play survival. Og Og vi hvis skal du spise samler survival. 3, så dræber jeg grise. Hvad skal vi? Nej, det jeg mener, hvad nu det hedder. Hvor meget træ skal man bruge så? Det ved jeg ikke. Bare samle en hel masse. Og hvor løb de andre grise hen? Herovre, der er grise. Dude. I'm gonna slap you. Vi er bare for gode til det her. Du står og samler træ. Ja, jeg klarer det rigtig fint. Det er godt. God dreng. Tak. Det er fars lille pige. Ja. Åh, hvad? Jeg har blomster. Jeg har blomst. Jeg kan godt lide din texture pack. Bladene på din texture pack, det ser mega grineren ud. Det ved jeg. Det er svært at dræbe gris med hænderne. Jeg er vant til at have diamondsværd. Og jeg har allerede 5 grisekød. Sådan. Vi har 20 nu af de her planker. Ja, Og hvordan skal man så ikke putte det rundt om for at få sådan en af de her crafting table? Jo, bare på den. Du kan godt... Yay, du fandt ud af det. Vil du se noget? Ja. Vil du gifte dig med mig? Nej, faktisk ikke. Au, det gjorde ondt. Giv mig træet, så laver jeg en pickaxe. Så laver jeg en pikøkse. Nej, det skal jeg nok klare. Okay. Kaster alt muligt junkie shit til dig imens. Jeg kan nemlig godt finde ud af at lave en pickaxe. Ja. Kan du godt finde ud af at lave en pikøkse? Det er så planker, du skal bruge til det der. Selvfølgelig kan jeg godt finde ud af det. Yay! Jeg er 100 på, at der sidder en eller anden. Ej, kunne jeg ikke finde ud af det? Hey, der er sten herovre. Kom, herovre. Hallo, bagved dig. Jeg vil spraye den der. Kan du ikke hende det her, fordi jeg dør altid så hurtigt? Hvad? Jeg skal nok tage det, hvis du dør. Det er herovre. Der er sten. Skal jeg så tage den? Ja. Du skal så også lige sørge for, at du kan komme op igen, ikke? Ja. Klar. Klar det fint. Klar det helt fint. Meget fint. Det Ej, tror jeg ikke på. hvor jeg elsker det her. Hvad? Jeg har allerede mistet halvanden kødben. Eller, sådan set, jeg har kun mistet et halvt kødben. Snart så har vi sten. Vi har sten. Stenøkse. En stenpikøkse. Jeg glæder mig til, at vi får en diamantpikøkse. Hvis vi får det. Det er jo ikke, om vi gør. I hvert fald ikke, om jeg ved ikke, om vi gør det i den her. Let's play. Hvorfor er du så stille, Sebastian? Fordi jeg koncentrerer mig. Om at samle sten. Rigtig svært. Du er ikke særlig god til at multitask, det er du godt klar over, ikke? Hvad? Siger du ikke særlig god til at multitask? Nej. Det kan vi. Sådan. Så fast. Jeg er klar. Og så sætter vi den der en gang til. Og så laver vi... Sebastian, skal jeg lige tage den og lave nogle redskaber til os? Nej. Jeg kan godt klare det selv. Giver du ikke mig noget sten? Jeg skal lige lave en økse og noget andet. Jeg kan godt finde ud af det her. Prøv lige. Giv mig lige noget sten. Nej. Jo. Nej, jeg skal bare lige hurtigt. Lad mig nu være. Jeg skal bare lige hurtigt. Du skal ikke have flere pickaxes. Jeg skal sætte svær. Et stensvær. Giv mig lige... Tak.
træ. Et dejligt træ. Et dejligt... der er flere træer. Jeg har fundet grotte, og der er et monster. Au. Det var en creeper, kunne jeg høre. Og der er kul, og der er jern. Hvorfor får jeg HP for at smadre ting? Det gør du, når det er kul eller sådan noget. Er det ikke ret latterligt? Jeg var ved at dø. Ja, det kunne jeg høre. Igen. Jeg har mega meget. Jeg er 2. Jeg har 20 kul. Skal vi gå efter kul? En zombie! Og en af de der springer, jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Det er creeper. Netop. Det er din lille monkey. Og mere jern. Dejlig jern, dejlig jern, dejlig jern, dejlig jern, dejlig jern. Jeg elsker det her dejlige jern, dejlige jern, dejlige jern. Hvor er du? Ja, det var du ikke. Æble. Hahaha. Jeg har 11 jern. Hvem er der, der skriver på Skype? Jeg har fundet en masse jern. Hvem var det, der skrev? Det er ikke nogen, der skrev, du var en, der gjorde et eller andet mærkeligt. Og hvad var det? Ja, det var et eller andet med dig eller noget. Ja, vent lige 2 sekunder, der står jeg på Netgrace og skriver. Jeg får noget kul imens. Ej, den er jern. Ja, altså jern. Og lidt kul. Og lidt lava, der bukker. Det gør det så ikke med. Dø! Hvis det er den her grotte, du er i, så er du godt nok gået glip af mange ting. Der er både jern og kul og alt muligt, du bare gået de forbi. Der er 2 steder. Der er noget kul. Nu er snart fakler. Jeg ved ikke, hvordan man laver en fakkel. Du skal bare tage sticks og så kul over. Hvad? Sticks. Okay, det klarer du. Altså de der pinde. Det klarer du. De der pinde, du også laver pickaxer med. Ja. Dem skal du tage, og så skal du sætte et stykke kul over. Ja, min fætter, han er jo Sebastian her. Han er jo utrolig dårlig til Minecraft. Jeg hedder Østdag. Jeg har fundet dig! Må jeg godt slå dig? Nej. Den er leve. Har du været derinde? Nej, Så må du lige hen. jeg har faktisk ikke været her. Er det ikke, når der er lava, så der er ting? Lava plejer at betyde diamanter, men det er rimelig højt. Jeg har fundet en togbane. Jeg har fundet en togbane. Nice. Oh. Jeg holder øje med den. Wow, der er meget kul her, mand. Wow, det er en lang togbane. Sebastian, jeg kommer ned til dig nu. Du er også en monster. Dejlige monstre. Jeg elsker dejlige monstre. Monstre, de er så dejlige. De dø den her vej. Dejlige monstre. Nu er du gået, for du gik modsat af mig. Dejlige monstre.
dejlige monstre. Kig lige bagved dig. Vi gør klar til part 2. Farvel.